Endnu en gang velkommen til Craft på dansk. Og i dag der sidder vi ude for i haven, og det er simpelthen fordi det er så fucking varmt, Simon. Ja. Altså, det er godt vi har noget øl. Ja. Og du har taget lidt hemmelige ting med til os i dag. Så det bliver spændende. Det er jo sokøl. Det er sokkerøl, og det betyder, at det er blindsmagning. Ja. Og det er, det vil vi godt sige, temaet er sæson. Ja. Og der er sæson i 4 forskellige prisklasser. Aha. Jeg ved godt, hvad der er været. Ja. Der er 3 forskellige. Der er en billig, en sådan mellemklasse og en lidt dyrere. Og så har vi lige sådan en joker til sidst. Ja. Men 3, 2, 1. Første øl. Skål. Ja, skål. Ja, nu når vi skal igennem så meget, så skal der sgu være lidt fart på. Det er sæson. Og det var hækklipperen, du... Det var hæksangsten. Det er sæson, fordi det smager og dufter af sommer. Det skal det helst gøre i hvert fald. Ja, her i varmen, der er det fint. Det dufter fandme godt, det her. Den er lidt fuldfed i smagen, synes jeg. En sommersæson at være. Det er så meget tør eftersmag. Ja. Ja. Den har noget fylde, altså noget mundfylde. Normalt så sæsoner, de skal være lidt let drikkelige, ikke? Det skal være sådan, det skal være sådan en opvandet Aperol. Jeg synes, den er meget... Der er lidt brødet, den er meget let tilgængelig. Ja, men der er stadig noget bid i den, altså der er stadig noget mundfylde. God fylde. Ja. Mm-hmm. Overraskende første bud på den der genre der. Det er sgu meget sjovt. Det må jeg sige. Det havde jeg ikke regnet med. Men det ved vi jo selvfølgelig heller ikke, om det er den dyre, eller om det er den mellem, eller den for dig, billige. det er en ikke så klassisk sæson, eller hvor er vi henne? Det synes jeg ikke. Fordi sæsonerne plejer at være lidt mere syrlige. Eller det kan de være. Det kan de være. Du er blevet for vant til fadlagret, vækstfermenteret, alt muligt gøjl. Jo, men det har du nok ret i. Jeg kunne godt mistænke det her for at være en belgier, på grund af mundfylden og gærfedmen. Mm. Ja, det er også vigtigt måske lige at sige, der er ikke noget af det, der er mixed fermentation på nogen måde. Nej. Det er straight up sæson hele vejen igennem. Det er den nemme udgave. Så det er også derfor, det stikker ikke af. Derfor jeg siger billig, mellem og så vi snakker de der 4,5% eller 4,2%, som sæsoner normalt plejer at ligge. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvor stærkt det er. Men jeg har en mistanke til, at den her godt kunne være belgisk, og det er ene alene mundfylde og gærfylde. Det er mit bud. Det er jo to gode argumenter, kan man sige. Mm. Men det kan jo godt være en dansk produceret med belgisk forbillede. Det er ikke noget, man ser man ret tit, kan man sige. Nej. Det er jo ikke sjældent, at danske ølbrygger de er inspireret af Belgien. Det er ikke sjældent. Det sker. Den har en lidt farve. Hold da fest, den er voldsom i næsen, den her. Jo. Se, det er jo... Jeg synes ikke, den anden var så voldsom i næsen. Det her, det var det, jeg forbinder med en sæson, der er lidt syre i næsen. Jeg synes faktisk, der var mere duft i den første. Synes du det? Ja. Nå, ja. Men der er også, hvad er der, 30 år imellem os? Ja. Så der er lidt forskel på... Ja. Ja. Flot farve. Ja, se, den har også... Altså, den her vil jeg i min optik sige er en det smager godt, hva'? Ja, det vil jeg sige er en rigtig klassisk belgisk sæson. Fordi den har den der lille syre, som den anden ikke havde. Den anden, den var mere... Men helt friskhed. Det så sagde du sommersæson før. Det her, det er i det her vejr. Ja. Det smager godt. Ja. Det er 2 meget forskellige sæsoner. Det må man sige. Det må man sige. Ja, den der tørhed og syre og sådan, det er faktisk vanvittigt flot, det her. Ja, det må jeg også sige. Og jeg kunne godt... Vi er ikke over i noget Orval. Vi er måske noget Saison du Pont. Men Orval er også en pale ale. Ja, det er det. Den karakteriseres jo som en bredt pale ale. Det er ikke med sæsongær på den måde. Det har du ret i. Der kan man altid slås om stilarter. Ja, den er...
Den er jeg rigtig glad for. Det kunne jeg godt. Ja, det vil jeg også sige. Den er... Men jeg kunne også godt lide den første på grund af den der meget overraskende fuld fedmehed. Fuld fedmehed? Ja. Den kører vi med. Det er et nyt ord. Fremover blindesmager vi med i dåser. Hold kæft, det er nemt med de der sokker og dåser. Ja. Altså, udseendesmæssigt er det jo det samme. Ja, det er rigtigt. Vi kan ikke rigtig snyde. Den her, den er på dåse, og de 2 andre er på flaske. Det kan man, det er den eneste, men... Ja, og det er ikke mange sæsoner på dåse, jeg har fået. Det er som regel, der holder folk sig lidt traditionelt. Det dufter også ret godt, det her, gør det ikke? Den har ikke så meget i næsen, som den gule havde. Den her, den er mere vandig i smagen. Den har ikke den der rugbrøds syrlighed, tørhed, som var kendetegnet ved de 2 første. Nej, den er mere bælle. Ja. Er der ikke nogen, der har lavet en øl, der hedder Bælle-sæson? Det er der nok, ja. Jo, det tror jeg faktisk, der er. Er det Tyres, der har lavet det? Det kan faktisk altså, godt være. Den kan jeg så afsløre. Nej, for den bliver også lavet i små dåser. Ja. Og den har en ret markant syre, så vidt jeg husker. Ja, det kan godt være. Men det er faktisk også, det er også rigtig godt. Den kunne man da godt have taget med. Ja, Bælle-sæson, ja. Det bliver næste gang. Jeg er fra Michael ude i Tyre. Altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide det her. Det kan jeg også. Du drikker nemmere 2 af den, end du drikker 2 af de andre. Nej, det ved jeg. Du drikker gerne 2-3 stykker af det hele. Den er noget mere letbenet. Lidt mere vandig. Og som du også selv siger, den er lidt mere bælledrikkelig. Ja. Der er lidt flere, altså lidt mere sommer, lidt drikkelig i den, ikke? Men i min optik, og med de sæsoner, jeg har smagt, så tror jeg stadigvæk, at min favorit er den gule. Den her? Ja. Jamen, ja. Den gule flaske. Jeg kan irriterende godt lide det her. Jeg synes virkelig, det her, fordi det er så nemt at hælde i hovedet. Det her det er et lille alternativ til en pilsner. Det kunne det sagtens, ja. Der er du ret i. Altså, den gode craft pilsner, der har noget at byde på, der kunne det her godt være et alternativ. Det har du ret i, ja. Det her til en burger på terrassen. Ja. Men jo, der er måske mere at komme efter på de 2 andre. Jeg kunne godt forestille mig, at det her det var noget dansk, hvis jeg sådan skal komme med noget gætte. Også ud fra et emballage hensyn til, fordi man må jo sige, at det danske mikrobryggeri har jo virkelig taget dåserne til sig, ikke? Jo. Kunne vi være over i noget bad seed? Så, altså, er det den dyre? Det er jo det, der er med det. Fordi der er jo... Vi bevæger os ikke langt op. Vi er i en billig, en almindelig og en lidt dyrere. Ja. Det er lige før, jeg vil sige, at der kun er én rigtig craft-prisklasse. Ja. Udover Jokeren til sidst. Ja. Så vil jeg, hvis jeg skal gætte på det, så vil jeg sige, at det her det er den billige. Og jeg gætter på Bad Seed, fordi jeg ved, at de godt kan lave sådan nogle ting her. Så tænker jeg, at den der, det er den dyre. Ja. Og den der, det er middle. Den billige var dåsen. Jeg er rigtig glad for, at du synes, at Bad Seed kan være den billige. Jeg ved godt, de er dyre, men i forhold til de andre. Fordi hvis de andre er belgiske, så er prisniveauet som regel lidt højere. Så synes jeg, vi skal se det, fordi Bad Seed vil være dyrere end alle 3, tror jeg. Ja. Jamen, det kan godt være. Så spændende. Ja, vi kan godt afsløre de der. Ja. Dåsen, som vi snakkede om først, eller som vi snakkede om her sidst, det er simpelthen Jacobsen. Og Hjalm og B, der har lavet sådan en sæson a la Bon. Det er noget med noget overskudsbrød og nogle ting at sige. Og den koster 20 kroner for 44 centiliter. Okay, så det er billige. Det er med længder den billigste. Ja. Jeg har set dem. Jeg tror faktisk ikke, at jeg har købt den. Fordi jeg så den ved et tilfælde og tænkte, jeg fremskaffer lige noget til en smagning, fordi det her det er sjovt. Ja. Det pris og kvalitet. Ja. Det er fandme ikke dumt. Nej, men den har ikke den her fuldfedme, som de 2 andre har. Nej, det har den ikke. Så ja. Nå, så det var lidt overraskende. Det var den billige.
Men det var jo faktisk egentlig også det, jeg havde gættet. Det var det, ja. Jeg tror, du havde gættet 30 kroner forkert, eller sådan noget der. Og så den her, du gættede på, var den dyre. Det er også den dyre, og det er den her Blas Tyres Bryg og... Hjortbier, ja. Nej, Deer Hill. Sammen os om sæson 2026. Der blev et par år tilbage lavet sådan en sammen om sæson, hvor Hoppebier og alle mulige andre var med. Stor collab omkring noget sæson, og det var fuldstændig fantastisk. Ja. Det må siges at være godt igen. Sæsonbasen er god. Jeg mener, den har fået en del mere humle og ting og sager end de andre. Ja. Men det er så den dyre af dem, og jeg mener, man giver i omegnen af 50 kroner for en 33. Ja. Så det er ikke billigt, men den er jo heller ikke dyr. Det er så den dyre i det her setup. I det her setup. Jeg vil lige komme med en kommentar, og det er, at jeg blev meget, meget overrasket over kvalitetsniveauet på Blas. Enig. Det er vanvittigt høj kvalitet. Jeg smagte den første gang. Det er godt på kamera, det her. Jamen, så klip den op. Nej, der er altså ikke så meget kulsyre i den her. Jeg smagte den indtil på DOE's ølfestival, og de havde sådan en meget minimalistisk bod, også fordi deres design er meget minimalistisk. Ja. Og jeg kendte dem ikke rigtig sådan. Jeg tænkte, om det skal jeg over, netop fordi det er noget nyt. De er også relativt nye for mig. Det overrasker over, hvor højt niveauet lå. Jamen, de er gode til sæson, de er gode til mørkeøl, de er gode hele vejen rundt, så vidt jeg kan forstå. Men den gættede du på, kunne risikere at være Saison Dupont. Det er lidt pinligt, fordi den her, det er jo så Saison Dupont, som lander i mellemprisklassen. Ja. Her har vi 20 kroner for 44 centiliter, 50 kroner for 33, og jeg har givet 37 kroner. Så vidt jeg husker, for en 33 her. Ja. Men det var også det, du sagde. Det første, du sagde her, det var fylde, fedme, fuld gas. Og det var det belgiske. Ja, lige præcis. Så på den måde er det jo ikke helt skidt. Nej, jeg har ikke været sådan helt ude af hampen. Jeg gættede priserne. Ja, og jeg ved sgu ikke, giver det mening at give mange flere penge end noget andet her? Er den her dobbelt så god som den her? Nej. Det er ikke dobbelt, altså ikke når du kigger på kroner. Men jeg synes til gengæld, altså hvis jeg skal sige, så vil jeg sige, at den her, den var nummer 1, den er nummer 2, og den er nummer 3 i min smag. Ja. Og der kigger jeg ikke på prisen. Jeg havde jo kun smagt den her før, de to var nye for mig. Ja. Og jeg vil sige, det er 100% et temperamentsspørgsmål. Jeg er rigtig glad for alle tre, og vil rigtig gerne drikke alle tre igen. Ja. Det her, det er det klassiske, det virker for mig. Det her, det er den nye oplevelse. Der er mere genkøb her, end der er her, tror jeg. Og her, det er den, jeg er mest positivt overrasket over. Ja. Fordi det virker meget, meget let drikkelig, ikke? Jo, og det er bare, det er fuld gas. Jeg er meget imponeret over kulsyren på den her, fordi nu har vi en joker, og jeg har afsløret, at det kan det betale sig at betale markant flere penge for en sæson. Ja. Og så gemme den i 12 år. Okay, så vi er ude i en 12 år gammel flaske. Den her, den er jo så fra, den er fra 14. Ja. Og nu kan jeg se, at der ligger i toppen og noget, så det må vi lige tage med. Ufattelig flot kulsyre. Høj. Jeg sagde jo, der ikke var noget mixed fermentation eller noget som helst med. Nej. Og det er der, så vidt jeg ved heller ikke, men man bliver i tvivl, når man dufter til det her. Ja. Den har i hvert fald gæret videre på flaske. Der har været rigeligt meget gær i den. Og det er også derfor, at du var lidt forsigtig, da du åbnede den. Og det er jo netop, fordi man ved jo ikke, om det var en vulkan. Jeg siger jo forsigtigt. Jeg tror bare, jeg var dårlig til det. Jeg kan se på kapslen her. Hold da fest. Der er et prisskilt, der siger 300 kroner. Ja. Men det var i 2014. Så hvis de har holdt standarden, så tror jeg ikke, du kan nøjes med 300 kroner i dag. Og du siger, at den er ikke mixed fermentation. Altså duften i næsen. Det bliver der kunne meget, jeg godt, nu har jeg smagt den. Hvis jeg ikke havde smagt den, og jeg kun havde haft næsen i den, så kunne jeg godt tænke på noget Penellan, eller noget Cantillon.
hvert fald det får lidt Lambic vibes, gør det ikke? Jo. Men hvis du siger, det ikke er mixed fermentation, så kan det jo ikke være nogen af de to brød. Det kan være, jeg skal læse den igen. Ja. Men, Eller åben fermentering for den sags skyld. Problemet er bare, jeg tror ikke... hvor mange af de der... Men jeg kan godt smage, at den har Den er fandme gammel. Giver det mening at gemme sin skidedyr sæson i 12 år? Nej, det gør det. Skal vi se, hvad det er? Ja, det gør det ikke. Det er noget, jeg aldrig nogensinde har smagt selv. Og det er, jeg tror ikke rigtigt, det fås meget mere... Du skal en størrelse op. Jeg tror ikke, det fås meget mere sådan hyped. Det er simpelthen Hill Farmstead Brewery. Og Vermont. Anna hedder den. Vermont Honey sæson. Og mig bekendt er det ikke mixed fermentation. Det er 6,5%, der er lidt ekstra i. Jeg kan lige snyde og læse her på siden. Der er noget med noget humle og nogle ting og sager, og så er der så noget honning i. Og honning giver jo blandt andet en lidt højere alkohol. Ja. En sjældent imellem en lille smule fylde, men det er begrænset. Det giver mest bare noget mere sprut. Ja. Altså, der stod jo godt nok her, at det var en farmhouse gær, ikke? Altså, jo, men det er jo meget lige... Det kan jo, det er jo sæson på amerikansk, hvis det skal være på tværs. Det er jo ganske fornuftigt. Ja, den er lidt spændende, den her. Jeg tror, den koster i omegnen af 400 kroner, hvis du skulle have købt den nu. Nu, ja. Står der bryggedato på den? Ja. På siden står der bryggedato. Ja, det gør der. Ja. Den er fra den 9. måned 14. Ja. Så den er 12 år. Det holder ufattelig flot. Altså en 6,5%. Fordi normalt vil man jo ikke gemme 6,5% øl i 12 år. Altså, det kan man godt i den her, altså i hvert fald de mixed fermentation, altså de kan godt blive bedre. Ofte bliver de faktisk bedre, ikke? Jeg vil sige, her der er kommet mere syre til, og jeg er ret overbevist om. Normalvis bløder syren lidt ud. Ja, og det er også igen det her, vi snakker om. Jeg vil sige, er så let tilgængelig, bællevenlig øl. Det er rigtig mange penge, og lad være med at gemme det så længe. Drik det, køb det, drik det, eller hvad 400 kroner hurtig hovedregning. Der eller kan få gem det og sælg det. Gem det og sælg det. Du kan få rigtig mange af dem her. Man kan faktisk se, at der stadig er gær i... Har den ligget ned? Det har den nok, ja. Ja, fordi man kan se, at der er gær oppe i... Så der er nok masser af bådfældning, ikke? Ja, kærkage. Altså, jeg synes, den er spændende. Det er mere sjovt og spændende, end det sådan er reelt godt, er det ikke? Nej, altså, hvis jeg kun kigger pris, så er jeg mere over i det her. Jeg tror, at hvis vi kigger pris og kvalitet, så vil jeg faktisk hellere drikke nogle af dem her. Ja. Jeg vil hellere drikke 2 og 3 af dem, end jeg vil drikke... Helt enig. Så, men... så er der vist ikke andet tilbage, end at finde på, om man skal have fisk eller burger nu, og så drikke resten. Ja, eller en god gammeldags røvfuld kan også noget, ikke? Slås om bagefter. Skål, min ven. Skål. Vi ses i det næste afsnit. Det skal nok også blive spændende. Husk at følge med og subscribe og lave en dans. Gør et eller andet. Hygge.